Studborg, der har vi Amalia Lukas. Rigtig hjertelig velkommen til dig, Amalia. Det har været en ude med din egen bonde, du har med dig der. Står du ude på Studborg? Så har jeg nok set dig før, er jeg sikker på. Men i hvert fald rigtig hjertelig velkommen til dig, og værsgo at møde.